Okay. Det er god fart. Henover forbi kolonihaven. Der møder de. Nej. Okay, der er fart på. Hurtigt over bomben. Let's go, der er fart på den her. De kan stå tiden og rekorden. Hvis... De begynder ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi kolonihaven mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud, det her, Melvin. Forbi kolonihaven. Op over vimmen. Ja, tak. Ja, op. De klarer den. De klarer den. Nej. Det er i gang. Ja, op. Første på. Let's go. Forbi kolonihaven. De gør det. Klar de vimmen. Ja, de gør så. Nej. Cyklen er ned. Okay, god fart over bomben. Forbi kolonihaven. Ja.